Man kan egentlig bruge IoT til både at forbedre den drift, man har, altså fordi man kan få væsentligt flere målepunkter, men man kan egentlig også bruge det på at blive klogere på nogle nye ting, på at skabe en ny forretning. Så hvis man egentlig kan begynde at arbejde med data som et selvstændigt område, og begynde at drive det til et område, hvor man kan lave innovation, og hvor man kan skabe et helt nyt forretningsområde, vil der være nogle udmærkede muligheder, som man faktisk kunne arbejde med. Men jeg tror, hvis man sidder med bare en lille mistanke om, at der kunne være en lille flig af det her område, så tror jeg, man skal begynde at interessere sig for det, fordi så er toget allerede godt i gang. Og jeg tror, det man skal gøre, det er, at man skal prøve at partner op eller rådgive sig med nogen, der ved noget om det, for at blive en lille smule klogere på, hvilke teknologimuligheder der er, der kan hjælpe en på den fremtidige færd. De brancher, der rykker rigtig meget nu, det er i høj grad produktionen, som har behov for at blive klogere på deres produktionslinje og få det optimeret med en væsentlig bedre dataindsigt og nogle væsentligt flere målepunkter. Så er det hele logistikområdet, som handler om at få optimeret og tilpasset i et logistikflow ved at kunne begynde at koble teknologierne sammen. Det er ikke uvæsentligt at vide, hvor det er, ens container eller lastbil er henne, og hvordan kan man tilpasse hele sit backendflow i forhold til logistikken. Og så ser vi også en klar stor interesse fra det offentlige i forhold til smart cities. Men det vi ser, der driver det i øjeblikket, det er hele den her optimering af affaldsflow. Det kan være indsatser i forhold til, hvor man skal sætte ind henne i de forskellige kommuner. Det bliver kæmpe stort det her. Det gør det. Vi kommer til at se millioner af devices. Vi kommer til at se en mange dobling af de datamængder, der kommer til at blive indsamlet og blive anvendt her. Så det her, det bliver kæmpe stort.